Det kræver store systemiske forandringer. Ikke til, at vi skal bo i jordhuler, men til, at vi skal leve på en anden måde. Og det er der ikke rigtig mange, der tør sige. Jeg tør godt. De grønne nabofællesskaber er et sted, som er for borgere, der gerne vil gøre noget inden for klima, miljø, biodiversitet og bæredygtighed, hvor de kan mødes lokalt og gå i gang med at gøre noget. Det vi gør, det kalder vi egentlig ikke for aktivisme, vi kalder det for praktivisme, at vi er praktikere. Altså jeg finder energien i at møde andre mennesker, som skriver eller ringer eller kontakter mig og siger, hey, jeg vil gerne i gang, fordi jeg føler mig måske klimaensom her, hvor jeg er. Og der siger jeg altid, jamen det at møde nogle andre mennesker lokalt, der hvor I bor, der kan I gøre en stor forskel, hvis I i fællesskab går sammen om nogle ting. Og det er det her med, at flere kan mere sammen. Det, som vi går og gør i grønne nabofællesskaber, har en betydning for klimaet og biodiversiteten. Når vi er så mange, så begynder det at gå hurtigere. Så den her acceleration af den grønne omstilling, der kan grønne nabofællesskaber være en del af rejsen hen imod, at vi når det måske før tid. Grønne nabofællesskaber. Grøn forandring i fællesskab.